Hej! I dag er jeg taget ud i vores showroom, som I kan se bag mig her. Og det er for at fortælle jer omkring et af vores rigtig gode produkter. Det er vores Multi-Daily. Plantebaseret. Bruges til alle vandtætte overflader. Med en frisk duft af citron. Kan bruges faktisk både til interiør, men også til gulvet. Derudover vil jeg fortælle jer, at man faktisk kan lave sit helt eget ready-to-use produkt, som gør rengøring lidt nemmere i den travle hverdag. Du skal blot bruge en sprayflaske, fylde 300 ml vand i. Du tager Multi-Daily, og den har sådan en doseringshætte. Tager låget af, presser på flasken, og den kører selv ned til 10 ml, så er det doseret. Du hælder mængden i flasken med de 300 ml vand, så ryster du det, og så er det egentlig bare at gå i gang. Super nemt. Det er virkelig fantastisk.